Velkommen alle sammen. Det er dejligt at se så mange mennesker samlet her så tidligt på dagen. Den næste, vi skal høre her i dag, det er Jens Plenstrup. Han er en gammel ven af festivalen, og det er altid rigtig, rigtig spændende, hvad han har at sige, så vi vil sætte mig ned og lytte med store ører. Velkommen, Jens. Goddag på Krimimessen 2022. Hvem har inviteret Kurt Thorsen til at åbne vores krimifestival? Jamen, det er jo ikke ham, det er jo bare mig, Jens Plenstrup. Men hvor er dit flotte skab, Jens? Hvad er sket med vores allesammens hjemløse forfattertype? Min datter sagde, at lasagnen smagte af hønsestrik, når jeg havde lavet den. Jamen, så skal det ikke, Jens. Man skal lytte til sine børn, Jens Plenstrup. Jeg synes også, det var begyndt at gå lidt skævt, så det ligesom lignede bogstavet sæt. Ja, så skal det helt sikkert af. Vi kan også godt lide det uden. Det er pænt, at sige, fru Krimi-Messi. Jeg føler mig godt nok lidt nøgen for tiden. Gør vi ikke alle sammen det? Jeg mener, solen skinner, men verden er i udu. Ja, og jeg drømmer også hele tiden, at jeg bliver genindkaldt til kamptropperne på Bornholm. Ja, det gør jeg også, men det er som mest til læseklubben i Tyrsted. Men det er godt nok også en stroppetur hver gang. Ja, jeg kan faktisk huske, at min far han fortalte mig om Cuba-krisen. Det var lige for en rystet og bævede ved tanken om de sidste timer, inden russerne vendte om. Ja, men så er det fandme godt, vi har Krimimessen til at tage toppen af vores nerver. Ja, det er så beroligende med socialrådgivere, som er myrdet af en indavlet greve fra Borupør. Ja, den kender jeg altså ikke lige, Jens. Er der overhovedet grever i Borupør? Nej, men der er kvotekonger. Ja, det er der. Hvad har du så med til os i år? Jeg har ikke så meget, altså der er kun gået et halvt år siden sidst. Men jeg er begyndt at læse alle politirapporter på politi.dk. Og det er utroligt spændende. Der er altid et indbrud i en villa i Greve. Og så er der de utallige, der bliver taget for spirituskørsel i en bil, de har lånt af en ven. Nogle gange er promillerne så høje, at de bare kører ind i en bagerforretning. Så holder de der gasser. Jamen, det er jo ikke just i alle rosen, vel? Nej, men der er noget særligt i at læse om skæbner på 20 linjer. Jeg bliver helt høj. Nogle gange er der også nogle meget mystiske politirapporter om folk, der pludselig går rundt i trafikken med et baseballbat. Eller fire nettoposer, som hun slår på bilerne med. Det lyder uhyggeligt. Jamen, det er det også. Men det er også sært beroligende. Jeg kan blive helt beroliget af en dame, der stjæler fire pakker blåsøm i en hjem og fix. Jamen, de tjener ikke noget formål, vel? Men mindre denne dame er besat af blåsøm på grund af et traume i den nærmeste familie. Ja, det lyder jo helt besat. Jamen, det er jeg også. Jeg har jo kæder mig ved 70'er litteratur. Jamen, det gør jeg også, men altså, selv Emma Glad Gade kunne godt være en brudt mor i takt og tone, eller tænk, hvis Pia Taftrup garnerede sin digt om duften af sne og te med et rovord på tillægsordene. Ja, så vil hun ikke bare få Nordisk Råds pris med en glasnøgle, min Jens. Og det vil være stor litteratur for Krimimessen. Så sent som i nat, så læste jeg om en arkeolog, der var brudt ud ind i sin egen udgravning, fordi hun ville have et særligt smykke fra 1200-tallet til sin venreol. Hun havde flere dage prøvet at glemme det smykke, men til sidst kunne hun ikke nære sig for at køre ud til udgravningen i sin gamle forkage og grave med sin iPhone i de fedtede mudder. Give me the tiara! Var hun fra Horsens, hende arkeologen? Var hun fra Vejle? Kan vi bag universitetets by? De stjæler vores ungdom! Ja, det lyder næsten som en roman af Ellie Griffiths. En lidt for tyk arkeolog, der går til hånde blandt sure politifolk, som gerne vil bolle dem, selvom de er gift. Og det er bare en verden, hvor mystikken præder sig, mens der er en gal forbryder på spil. Jeg elsker Ellie Griffiths, eller rettere Ruth Gallagher. Den måde, hun bosætter sig i et øde hus og mærker tågen, der siver gennem alle moser, hvor uskyldige piger forsvinder under ukyldte omstændigheder. Ja, det er femikrimi, Jens Plenstrup. Ja, men nu er jeg også metroseksuel, så jeg holder meget af femikrimier. Særligt nu, hvor Putin foretager sig helt vanvittige ting. Sig ikke det, jeg har mareridt om Putin rykker ind i mine ovarier. For han siger, at de er nazister og gammelt russisk land. Jeg går
han bruger mine ovarier som stalinovler. Åh, en dejlig syg fantasi, du har, fru Grimmelmesse. Det er sgu da fordi, det er dig, der skriver det, jeg siger, manden. Ja, det er smart, ikke? Det mærkelige er, at han ikke engang er urealistisk. Det må du ikke sige, så kan jeg ikke gå til sommer mere. Nej, undskyld, men det er så svært at forholde sig til foråret, når ukrainerne flygter i alle retninger, og det eneste minut tykker en ny trussel ind om atomkrig. Men måske kunne man bare tænke på Putin som en utrolig dårligt skrevet international thriller. Ja, så kunne vi aflevere ham til kirkens korshærer. Står mellem verdens grimmeste stallerlamper uden fatning og kun koste 5 kroner. Jeg vil bare være den bedste hævn over for den gamle sovjetparanoide satan. Hør! Jeg har faktisk ikke lavet andet end at google krimimessen i 10 dage. Det er det samme hver år. Først så får jeg nervesammenbrud, så skriver jeg en tale, som lyder som Sten Stensen Blicher. Så siger min kone, den er elendig, så får jeg nervesammenbrud igen. Så melder jeg mig til et portørkursus i Hanstholm, og så får jeg polegrej i lilletogen. Og så er den der. Ja, du har været her mange gange efterhånden. Ja, nu hvor krimimessen er begyndt at være ved halvår, kan jeg lige så godt stå tændt op og blive her til næste år. Jeg har lige ikke tid til at skrive mine bøger. Ej, Jens, det er jo coronaen, mand. Der er så meget, vi skal indhente. Meningen er, at I kun skal være i gang om året. Ellers kommer vi til at bruge alt for meget tid på den sædvanlige krimiudrusning af Horsens bibliotekar. Ja, jeg kan livende forestille mig, at jeg har sin pris at beskæftige sig så meget med forbrydelser. Jeg siger dig, den psykiatriske døgnvagt er fyldt med overbibliotekar, der tror, at det er Henning Mankell. Er de voldelige? Nej, gid det var så vel. De holder bare lange socioøkonomiske enetaler og klæder sig ud som Kurt Wallander. Og så er det godt, corona er overstået, så kan de fremstå normalt igen. Den corona, jeg er nok den eneste i landet, der ikke har haft den. Hvad er din hemmelighed? Har du spist hvidløg eller drukket noget af Donald Trumps hårfarve? Næh, jeg puttede bare en Stephen King-bog ind under mundbindet, og så trak jeg vejret igennem dyrekirkegården. Det var utroligt effektivt. Virusen var så pissebange, at den døde. Du ved godt, Stephen King kommer. Gør Stephen King? Nej. Men der er et særligt King-tema over i trykkeriet. Jamen, så er det godt, jeg ikke tager hjem, men jeg bliver her til den bitre ende. Jamen, så velkommen til Krimimessen 2022, Kurt Thorsen. Tusind tak. Hvis I har lyst, så skriver jeg gerne under med André Lublin i alle de krimier, jeg køber. Nej, nu stopper du. Desuden ligner du mere Dalton-brødrene. Eller en fra skorologien ved Dr. Michaelis og Dr. Palle. Jeg venter lige om mit profil, Jens. Hvordan? Jeg er sådan bare et profil. Ja, det er helt klassisk. Neandertaler, akademiker, rundbuet ryg, indestemt, bredglad, midalderne, skælderen, halvsvensker, aldrig færdig med sit speciale. Gør plads i kabinettet, herr Michaelis. Frem med hjerneskanneren, Dr. Palle. Vi har fundet en skurk til jeres samlemappen. Det lyder sgu da mere som et portræt af en folketingspolitiker fra Veganerpartiet. Det er 2 sider af samme sag, Jens Blendstrup. God messe og godt jubilæum for sammen.